Hej og velkommen til den her video, hvor jeg læser børns mentale sundhed. Og den hedder faktisk også, når nervesystemet er på overarbejde. Jeg har læst cirka halvdelen, og jeg tænkte, at det var en god anledning til lige at byde ind med mine perspektiver so far. Det har været lang tid siden, at jeg har opdateret, og der er sket rimelig meget her de sidste 3-4 måneder med en graviditet, og jeg har en bog på vej, og startet at arbejde, og ja, det har været sådan lidt crazy, men synes efterhånden, at jeg er begyndt at lande lidt mere i det, og har fået lidt mere tid og overskud til os at køre lidt videre med det her, så det er bare mega dejligt. Men jeg synes egentlig, at nu har jeg læst halvdelen, og indtil videre synes jeg, det er et vildt interessant perspektiv, det her med at trække hjernen ind og det fysiske ind i børnenes verden. Nu arbejder jeg selv i PPR, så jeg møder utrolig mange børn, og det er egentlig en problemstilling, det her med med det her nervesystem, der er på overarbejde. Det er en problemstilling, som jeg faktisk møder tit, og har nok egentlig ikke rigtig sådan på en eller anden måde kunne få sat nogle ord på den adfærd, som jeg har mødt, men det synes jeg faktisk, jeg begynder at kunne med den her bog, så det er jo mega fedt. Altså, den er meget let læselig, virkelig sådan struktureret opbygget med korte afsnit og skrevet i et sprog, hvor alle kan være med. Man behøver bestemt ikke at være psykolog for at kan læse den her. Og det er egentlig en bog, som giver rigtig mange, måske lidt for mig, nogle aha-oplevelser. Jeg har selvfølgelig været klar over det her med et nervesystem kan være på overarbejde, men som psykolog har jeg jo nok været meget sådan optaget af de mere sådan kognitive processer og teorier og sådan noget i mit arbejde, men jeg synes, den her den giver mig et nyt perspektiv ind i min egen praksis. Og jeg synes også, at som mor giver det også helt vildt god mening at vide noget omkring det her med et overbelastet nervesystem, og hvad er det egentlig, man kan se en adfærd, der sådan afspejler det, og hvordan man sådan kan få det nedreguleret igen. Så jeg synes egentlig både sådan for mit arbejdsliv, men også sådan, som mor synes jeg, at det er en bog, som har rigtig meget at byde på. Den har nogle vildt gode sådan små illustrationer her. Der er for eksempel en søhest. Og det gør det bare, at den er meget let læselig og nem at forstå og nem at sådan tage til sig. Den starter egentlig med sådan en meget sådan kort sådan opbygning af, hvordan hjernen den fungerer, og hvad for nogle områder i hjernen, der er relevante, når man snakker om et nervesystem, der er på overarbejde. Og så var det jeg tror det var i går, der læste jeg et afsnit omkring spejlneuroner, og det er sådan lidt, det er lidt noget magisk noget, synes jeg, det her med, at når man for eksempel rækker tungen til et spædbarn, jamen, så formår det her barn egentlig at også række sin tunge ud af munden. Så det der med, at vi spejler os i hinanden hele tiden, og det er jo nok også måske en måde, det der med, hvordan man lærer at aflæse andre, og ved at man sådan kan se, når nu er jeg glad og sur, og sådan. Det synes jeg, det er ret interessant egentlig, hvad det er for en størrelse. Noget jeg sådan blev mærke i her i går, da jeg læste omkring de her spejlneuroner, det var, at det blev sat i relation til autisme. At der
er noget forskning, som er gået i gang med at undersøge det her med, om når man har en autisme-diagnose, om man så også naturligt har svært med det her med de her spejlneuroner. Men i hvert fald det her med, at der går en eller anden teori om, at de her spejlneuroner kan være udfordret, når man har en autisme-diagnose, og det kan være derfor, at autister, eller folk med autisme, de kan have svært ved det her med det sociale samspil og afkode, læse andres ansigtsmimik. Så det blev lidt nysgerrig på, om er det noget ny forskning, eller hvordan og hvorledes. Og jeg tror ikke helt, jeg blev så meget klogere af det. Jeg synes bare, at da jeg lige stødte på det med spejlneuronerne, at det i hvert fald for mig på en eller anden måde godt kunne give god mening, at det i hvert fald også er en del af det, der er på spil. At man ikke helt får spejlet hinanden. Så, men jeg synes i hvert fald, at det var spændende. Der var ikke noget, der sådan, i hvert fald som jeg kunne læse mig frem til, som var lige sådan afklaret, men det kunne da være interessant lige sådan at følge op på, om det er noget, som der kan komme noget mere sådan klart empiri omkring, eller om det forbliver mere på det sådan teoretiske grundlag. Jeg har læst Børns mentale sundhed, når nervesystemet er på overarbejde. Den har jeg læst færdig. Og den sidste del her handlede om de her med diagnoser. Der var noget med angst og ængstelighed. Der var lidt om autisme, ADHD og om skolevægring. Altså når børn de har en kortere eller længere periode, hvor de er væk fra skolen. Jeg synes, den sidste del af bogen står ikke lige så stærk som den første teoretiske del af bogen. Det er fordi, at børn de er bare så forskellige, så hvad der virker for det ene barn, virker ikke nødvendigvis for det andet barn. Og det gør det svært at tale om især det her med nervesystemet, tænker jeg, hvordan vi sådan kan hjælpe for eksempel et barn, der har en ADHD med at få lidt ro i kroppen. Der er nogle gængse metoder, men for eksempel det her med fysisk aktivitet, komme ud og lave nogle hop og nogle træk og nogle skub, sådan det her med at få stimuleret led og muskler, at det får kroppen til at udskille for eksempel dopamin, og det er noget af det, som kan få kroppen sådan lidt mere i ro. Og jeg tænker, at men jeg ved ikke helt, hvorfor jeg ikke synes, den var lige så stærk som den teoretiske del. Jeg tror måske også, at det ved jeg faktisk ikke, fordi jeg synes, hun har nogle rigtig gode, Pernille Thomsen, hun har nogle gode pointer i det her med, at vi altid skal lytte til barnet. Hvad barnet har brug for, hvad det kommunikerer, der kan være svært, og hvad der skal tilføre, at det kommer i balance igen. Så den del, synes jeg egentlig er rigtig fint. Jeg tror måske, jeg ser mere den anden sådan praktiske del som lidt mere et supplement, måske til min egen praksis. Sådan, hvad kan man sige, bygger lidt oven på det her med psykologien og det pædagogiske. Der er det ret fint at have noget mere information omkring det her med et nervesystem, der måske står og dirrer lidt. Men jeg tror, at den vigtigste pointe, jeg nok tager med for den her bog, det er det her med, at vi skal virkelig huske barnets perspektiv, og vi skal huske, at forældrene virkelig er eksperter på deres egne børn, så vi skal være lydhøre, når børnene fortæller os noget, og lydhøre over for, hvad forældrene også siger. Og det tror jeg egentlig sådan generelt på, at hvis man går til familier på den måde, så får man også de bedste muligheder for at give den bedste rådgivning, men også at forældrene og børnene de sådan kan lande et bedre sted. Og så synes jeg også, at hun havde en god pointe omkring det her med, at børn de spejler sig i forældrene, så hvis forældre har et nervesystem, der er lidt på overarbejde, så kan det faktisk godt smitte af på børnene. Så det handler måske også meget om, at vores fokus, i hvert fald mit eget fokus måske også, når jeg tænker, at der kan være et barn med et nervesystem på overarbejde, at jeg skal huske at dele min opmærksomhed måske lidt mere mellem forældre og barn. Så hvis jeg kan mærke, at forældrene de også har et dirrende nervesystem, så kan det også være, at det er noget af det, vi sådan kan tale lidt ind i, hvordan får vi forældrene til at slappe lidt mere
slappe af og have lidt mere ro i kroppen. Fordi jeg tænker, at uanset hvordan og hvorledes så nogle forældre, som er rolige, har også lidt mere, kan i hvert fald have lidt mere overskud til os at være i den her stressfyldte situation, det er at have et barn, som ikke trives. Så det synes jeg, at var nogle rigtig, rigtig gode pointer. Og dermed ikke sagt, at jeg ikke kan bruge, eller jeg ikke synes, at det er vigtig information, hvordan vi kan snakke om autisme og ADHD ud fra det her med nervesystemet, der vibrerer lidt. Det synes jeg var rigtig spændende, men jeg tror stadigvæk bare, at jeg har sådan en fornemmelse af, at det teoretiske i bogen, det står lidt stærkere end selve sådan snakken omkring det her med diagnoserne. Og Pernille Thomsen skriver også i bogen, at det er virkelig forsimplet, fordi nervesystemet er bare super komplekst, så det kan også være, at det er noget af det, som jeg har reageret en lille smule på. Jeg synes, det var rigtig spændende, at hun tog fat i det her med skolevægring. Det er noget, som jeg selv oplever lidt mere af ude på skolerne. Børn, der ikke kommer i skole, fordi de snakker omkring ondt i maven, hovedpine, sådan nogle somatiske symptomer. Og der snakkede hun blandt andet om det her med, at når frontallapperne de ligesom lukker ned, at maven faktisk reagerer på det, og at det derfor det også giver rigtig god mening at arbejde med nervesystemet, og i hvert fald være meget nysgerrig på, hvorfor det enkelte barn ikke har lyst til at komme i skole, om der er nogle ting, vi kan ændre på. Det synes jeg var rigtig, rigtig spændende. Så den del af det her, hvad kan man sige, lidt mere praktiske billede, synes jeg var ret spændende med skolevægring. Generelt så synes jeg, at det er en meget sådan let forståelig, velskreven bog. Man kan godt mærke det, hun siger med, at den er meget forsimplet. Det kan jeg nok også kun mærke, fordi jeg selv er en fagprofessionel. Jeg har noget viden omkring hjernen, kvæg at jeg er psykolog. Men jeg synes faktisk ikke rigtigt, det gør så meget, at den er skreven fuldstændig nede på jorden. Det kan jeg selv rigtig godt lide med sådan noget fagtungt materiale, at få det ned på et niveau, hvor alle kan være med. Så jeg synes faktisk både, at den henvender sig til fagprofessionelle, fysioterapeuter, psykologer, sundhedsplejersker, hvad der ellers er af spændende professioner derude, der sidder og arbejder med børn. Men jeg synes faktisk også, at den henvender sig rigtig meget til forældre. Hvis man har et barn, der generelt bare kan være lidt ængstelig, uden nødvendigvis, at der er en diagnose tilknyttet, jamen, så er den også rigtig god i forhold til at få noget baggrundsviden om, hvad er det egentlig, der gør det, og hvad er det, der sker op i hjernen, og hvad for nogle tricks og tips kan man gøre for at måske lette det her barn. Jeg synes i hvert fald, at det her perspektiv med, at der både er noget biologi, og hun også sådan ligesom trækker det ind i sådan en psykologisk ramme, så det her biopsykologiske perspektiv fungerer ret godt. Og så tror jeg egentlig også bare lige, at jeg vil knytte til, at i forhold til det her med at have et nervesystem, der sådan kan dire eller være lidt på overarbejde, der skal vi også huske på, at mennesker er forskellige, og der er bare nogle mennesker, der er født med en lidt mere sådan ængstligt personlighedstræk. Jeg har et temperament, der måske også gør, at den her ængstelighed, den sådan kan bluse lidt mere. Der er også bare nogle børn og voksne, som oplever verden lidt mere intens, altså de her lidt særlige sensitive mennesker. Og det er ikke nogen diagnose, det er bare sådan et menneske kan være, og oplever verden lidt mere intenst. Og min pointe er egentlig bare, at det at have et nervesystem på overarbejde, tænker jeg ikke umiddelbart altid er knyttet til en diagnose, fordi vi har nogle grundlæggende træk, byggesten med os fra fødslen af, der gør, at vores personlighed ser ud, som den gør, og at noget af det også kan være med til at prikke lidt til sådan et dirrende nervesystem. Men jeg synes helt klart, at bogen henvender sig både til fagprofessionelle, men også i særdeleshed til forældre. Så hvis du er nysgerrig på at lære noget mere om nervesystemet, og hvordan man kan få det lidt i ro, og hvad der sker, når det her nervesystem er på overarbejde, hvordan kroppen reagerer, så er det altså en rigtig fin bog, det her. Og så har den altså også virkelig nogle fine illustrationer, synes jeg. Blandt andet den her søhest her, den synes jeg var lidt sød.
Så den er virkelig let forståelig, og samtidig giver den utrolig god viden. Så det er en fin anbefaling her fra mig. Selvom at jeg som fagprofessionel synes, at diagnosedelen står lidt sværere end den teoretiske del. Det var alt for mig for nu. Tak fordi du så med.